Hej og velkommen til den her video, hvor vi ser på vores indadgående blokering og ser lidt på, hvad den kan anvendes til. Har det din interesse, så se med her. Okay, vores indadgående blokering, det er bevægelsen, der kommer, hvor armen kommer herudfra og kommer ind. Så det kunne være vores mungtungmagi her. Det kunne også være med knivhånd. Om det er åben eller lukket hånd, det er sådan set lidt irrelevant i forhold til det, vi ser på her. Der ser vi mere på, hvad er det, der prøver vi at bryde dem ned og se på, hvad er det for en bevægelse, vi har. Jamen dels så har vi en kontraarm her, som kommer op, samtidig med, at vi går ud og trækker armen herude, og derefter så kører den her ned i hoften, hvor den her den kører ind. Og det kan så enten laves, hvor vi står over modsat ben, eller hvor vi står over forreste ben. Og det kan laves med åben hånd, og det kan laves med lukket hånd. Men hvad er det lige, vi bruger den her til? Det prøver vi at se lidt nærmere på her. Hvad var det så lige, vi skulle bruge de her hænder til? Vi havde hånden, der kom op, og vi havde hånden, der kom herud. Vi starter med at kigge på den her hånd, for den er ret vigtig. Det er den her, vi tit betegner paradehånden, den der laver blokeringen. Men i virkeligheden, så er det den her, der sikrer, at vi ikke bliver ramt. Jeg har Emma med til at illustrere det. Og igen, så er det et angreb mod ansigtet, som den her teknik beskytter imod. Og i det samme, at Emma begynder at bevæge sin hånd frem imod mig, og jeg registrerer det, så løfter jeg min arm i samme side. Og det er den her. Det er det, jeg gør der. Og det vil sige, at mit udgangspunkt er ikke, at jeg står og er klar her, men at jeg står med fronten imod Emma. For jeg er uforberedt på, at der kommer noget, at Emma hun vil slå mig. Om det så er fordi, at Emma hun vil slå, eller hun vil skubbe, eller hun vil tage fat i min krave og slå med den anden hånd, det er sådan set irrelevant, for teknikken den kan tage højde for det hele. Det er i det, hun begynder at bevæge hånden frem imod mig. Jeg løfter den her. Og der har vi den første del af teknikken. Det jeg så gør herfra, det er, fordi når jeg løfter den op her, så bliver hendes arm dirigeret lidt til side, så hun ikke rammer mig i hovedet. Herfra drejer jeg rundt og kører hendes arm ned. Enten bare kører den væk, eller kører ned og får fat i den og trækker den i hoften, som teknikken viser, når jeg kører her. Trækker den ned i hoften. Og grunden til, at jeg gerne vil have den ned i hoften, det er fordi, så får jeg Emma ud af balance. Samtidig med at gøre det, så tager jeg et skridt frem med den anden fod og laver den her, den indadgående blokering. Så jeg løfter hånden op her og parerer, trækker hende ned i hoften, og samtidig med det træder jeg frem og se engang, hvad der passer så. Når jeg holder min teknik ind, hvor den har 45 grader her, 90 grader der, jeg låner lige igen, så passer det med, at jeg kommer ind og rammer på hendes kæbe her. Jeg kan gå efter kæben, øret, tændingen, halsen. Men hun bliver lagt hen, den her teknik, hvor jeg trækker ind i hoften, forbereder hende til den her, som gør det jeg egentlig betegner, eller det vi normalvis betegner som paradeteknikken, paradehånden, det bliver en angrebshånd, og det bliver en angrebsteknik. Det kunne jo godt være, at jeg ikke lige får løftet den her arm. Desuden så er det farligt at løfte den her arm, fordi Emma har en hånd herover, som der gerne vil ind til mig. Det kunne være, at i stedet for at ramme der, at det er den her, jeg rammer og får pareret her. Så skal jeg ind og lave noget andet. Jeg vil jo i virkeligheden gerne over på den anden side, den lukkede side, fordi der løber jeg ikke ind i en farlig hånd. Så når der er sådan, hun kommer her, hvis jeg løfter den anden hånd her, så får jeg også dirigeret hendes hånd ud til siden. Igen får jeg drejet rundt og får trukket hende ud af balance. Samtidig med at jeg gør det, der drejer jeg ind her og drejer min hofte med over, mens jeg lader den anden hånd komme med ind. Og det passer med, at den anden hånd, vi ser lige fra den anden side af, lige over Emmas albue her, hvor vi har de her knoppepunkter, reflekspunkter, der virker ind på armen, der kører jeg ind og drejer min hånd. Så jeg kører op her, kører ind her, samtidig med at trække hende ud af balance, og så drejer jeg hende og kører min arm lidt fremad. Det er den samme teknik, jeg laver. I stedet for at stoppe den her, så kører jeg den bare med lidt længere ned. Vi ser lige en gang til. Op der og der. Så på den måde, så kan jeg altså anvende min indadgående parade, både som et angreb ind mod hovedet, men også til at få kontrol over min modstanders arm. Var den her video noget for dig? Så husk at klikke på abonner nedenfor her. Og husk også at klikke på den lille klokke, så du bliver adviseret næste gang, der kommer en video fra mig. Og herfra, så er der kun tilbage at sige rigtig god træning og rigtig god fornøjelse.